Hav. Det er man lige ben en gang. Sheep wax. Sheep wax. Det hedder det russisk barbering. Skal vi have den anden også? Nej, vi kan bedst lige bare være barberet på det ene. Så du kan lægge lidt igen. Så er vi lidt her. Børn, det må jeg aldrig gøre derhjemme, det her. Det skal man have. Man skal have sådan et, man kan spejle mod sit gøjlediplom. Skal vi gå over til sin nabo? Så får man motorsav og kædeolie ud over det hele. Okay. Den næste. Come on, Stefan, det er lige for dig, det her. Så er man lige og læner sig i fingerretningen, så får man lige holder med maven i gang her. Ja, du er ikke ret i. Så lige, kan man se. Gør det ikke ondt på din navlering? Nej, det gør ikke ondt på min navlering. Du skal jo passe på skruerne, for fanden. Nå! Ja! Du bruger kun teater i. Nej, jeg tør ikke. Teater i. Okay, det er okay, du er lidt tøs. Okay.